Lad os bede. Gud Helligånd, vi beder om, at du må åbne dit ord for os, og du må lade os få lov til at se mere af Jesus, af hvem han er, hvad det er, han kommer med og rækker os. Lad os få lov til at se mere af hans frelservilje, mere af hans kærlighed. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Den tredje dag var der bryllup i Kana i Galilea, og der var Jesu mor med. Også Jesus og hans disciple var indbudt til brylluppet. Men vinen slap op, og Jesu mor sagde til ham, de har ikke mere vin. Jesus sagde til hende, hvad vil du mig, kvinde? Min time er endnu ikke kommet. Hans mor sagde til tjenerne, gør hvad som helst, han siger til jer. Der var der 6 vandkar af sten. De stod der efter jødernes regler for renselse og rummede hver 2 til 3 spande. Jesus sagde til dem, fyld karrene med vand, og de fyldte dem helt op. Og han sagde til dem, øs nu op og bær det hen til skafferen. Det gjorde de så. Men da skafferen havde smagt på vandet, der var blevet til vin, han vidste ikke, hvor den kom fra, men det vidste de tjener, som havde øst vandet op, kaldte han på brudgommen og sagde til ham, man sætter ellers den gode vin frem først, og når folk har drukket godt, så den ringer. Du har gemt den gode vin til nu. Dette gjorde Jesus i Kana i Galilea, som begyndelsen på sine tegn og åbenbarede sin herlighed, og hans disciple troede på ham. Amen. I dag hører vi om det første tegn, det første mirakel, Jesus gør. Nemlig, Jesus gør vand til vin. Og det ligner egentlig på mange måder sådan et meget beskedent tegn, sådan at begynde sin offentlige fremtræden med. I hvert fald, hvis man skal sammenligne med de andre tegn og mirakler, Jesus gør senere. Hvis man sådan skulle prøve at lege Jesus spindoktor, så ville man nok have sagt til Jesus, Jesus, når du sådan skal træde frem første gang, og du skal udføre dit første mirakel, så skal du virkelig lave et mirakel, sådan virkelig slå benene væk under folk. Hvor folk virkelig får åbnet deres øjne for, hvem du er. Så folk ser din magt, din herlighed, ser din styrke. Så tror jeg en spindoktor, vi har sagt det. Men hvad går Jesus? Jo, han vælger en meget enkel tegnhandling som sit første mirakel. I dag et mirakel, som meget få ser, og som ved første øjekast næsten fremstår banalt. Næsten overflødigt, kan man måske tænke. Havde det ikke været bedre, at han var gået ud på gaden og havde helbredt en, der var syg, end at skaffe vin til en fest, fordi der er en, der har sløset med indkøbslisten. Og alligevel er det et helt fantastisk mirakel. Ja, en tegnhandling, der på underfuld vis siger noget om, hvem Jesus er, hvorfor han er kommet, og hvad vi kan vente af ham. De er sluppet tør for vin, og Jesus siger til tjenerne, at de skal fylde de 6 vandkar med vand. Disse 6 vandkar, de blev brugt til en ceremoniel renselse, blandt andet af hænderne, sådan som det var påbudt ved den jødiske lov. Altså underforstået, at man havde brug for renselse, fordi ellers var man uren. I sidste ende, fordi man er en synder. Det vandet i disse vandkar, Jesus nu forvandler til vin af bedste årgang. Vin, som ikke skal bruges til renselse, men til fest. De 6 vandkar forvandles fra at være lovens symbol på menneskets syndighed og skyld, til at blive evangeliets symbol på fest og glæde. Og dermed peges der i virkeligheden frem imod det, der er hele Jesu mission. Jesus vil invitere os til en himmelsk fest fyldt med glæde, hvor synden og skylden er sonet. Man kan vaske sig nok så mange gange i de jødiske kar. Man kan stræbe nok så meget efter at overholde den gamle testamentlige lov, men man vil aldrig
modtage en permanent renselse ved det. Synden vil igen og igen gøre en skyldig. Det her, Jesus kommer med noget. Det her, han rækker os noget. Han er nemlig kommet for at række os en renselse og en fjernelse af synden og skylden, som er permanent. Det betyder også, at Jesus sætter synden i et grundlæggende andet perspektiv. Synden gør os ikke længere skyldige over for Gud, når vi tror på Jesus. Ved troen på Jesus er vi rene og retfærdige, som vi synger det i en sang. Trods det, at vi fortsat synder. Jeg tænker, hvis man kunne købe en vaskemaskine, der kunne rense tøjet så meget, at det ikke blev beskidt igen. Jeg tror, vi mange forældre, der godt kunne tænke os sådan en vaskemaskine. Men det er jo i virkeligheden det, Jesus gør i korsets store vaskemaskine. Renser permanent for synd for enhver, der tror på Jesus. Også en synd, man ikke har begået endnu. Den har Jesus tilgivet, renset. Du er ren, skyldfri. Det kommer Jesus med, og Jesus kommer med mere end det. Der er nemlig et aspekt ved dagens evangelium, som en tidligere kollega, der arbejder meget med tværkulturelt arbejde og mellemøstlig kultur, har gjort mig opmærksom på. Teksten handler nemlig kun om skyld. Den handler også om skam. Og skam, det er et begreb, der fylder rigtig meget i en mellemøstlig kultur. Man taler om ære og skam. Og det, at man selv eller ens familie mister sin ære, det er meget skamfuldt. Også på en måde, som vi ikke kender til det i Danmark. Skammen, den må fjernes, for at æren, den kan vendes tilbage. Og det er egentlig det, der er på spil i Kana til brylluppet. I en mellemøstlig kultur på Jesu tid, der er det ikke blot beklageligt, at vinen slipper op. Det vil være i en dansk kultur. Ikke i en mellemøstlig kultur. Der er det en katastrofe. En katastrofe, som måske kan resultere i et sagsanlæg fra brudens families side. Der er en ære, der er blevet krænket. Det, at brudgommen og hans familie ikke har sørget for vin nok, kan tolkes som nærighed. Kan tolkes som et forsøg på at slippe så nemt uden om brylluppet som muligt. Og dermed et signal om, at brylluppet og bruden i virkeligheden ikke betyder ret meget for en. Det er altså en meget skamfuld situation for gommen, da vin slipper op. Men Jesus kommer, og han forvandler vandet til vin, og dermed fjerner han også skammen. Og det synes jeg er stærkt. Jesus er ikke kun kommet for at fjerne skylden. Han er også kommet for at fjerne skammen. Og vi befinder os egentlig også i en kultur, hvor der er meget skam, selvom vi oplever den anderledes end i en mellemlystig kultur. Altså skam som den følelse, at vi er forkerte. Lidt forenklet kan man sige, at skylden siger, at du gør forkert. Skammen siger, at du er forkert. Det er skammen, der melder sig, når vi rammes af den følelse, der siger, du slår dig slet ikke til. Eller, tror du virkelig, du er noget? Eller, med det eksamensvis, så kan du da kun blive en fiasko. Eller, hvis folk bare kendte dig, hvis folk vidste, hvem du var, så er der ikke nogen, der vil være sammen med dig. Eller, sikke en dårlig forælder, du er. Eller sikke en dårlig ven, du er. Og I kan selv fortsætte listen med ting, der får os til at skamme os. Og ja, der er ting, vi ikke kan leve op til. Ting, som giver os den her følelse af skam. Men Jesus vil bære skammen. Og dermed ser vi, hvor gennemgribende det rige er, Jesus vil lade bryde igennem, og som brylluppet i Kana peger frem imod. Jesus er ikke blot kommet for at restaurere os. Han er kommet for at forvandle, for at transformere, for at retfærdiggøre, for at helliggøre os. Han er ikke kommet blot for at komme med nogle lappeløsninger, men er kommet for at nyskabe hver enkelt, der tror på ham.
Jesu frelse er gennemgribende på alle niveauer af vores liv. Og hvad er målet med frelsen? Jo, bryllupsfest. Himmels bryllupsfest. Glædesfest, hvor vi forenes med vores far i himlen. Jesus er kommet for at fylde vores tomme kar, der er sjasket til med beskidt vand. Vores kar, der er fyldt med følelsen af tomhed. Vores kar, der er fyldt med sådan en manglende evne til at slå til. Og med fylde med glædens vin. Med himmelsk vin. Og om lidt i nadvånd får vi lov til at fylde vores kar med denne vin. Med Jesus selv. Og derfor er det egentlig ikke blot et mirakel, Jesus udfører der i Kana. Det er meget mere. Det er et tegn, der peger frem imod en endnu større virkelighed. Nemlig, at Jesus er vores Gud og frelser, der er kommet for at lade det rige bryde igennem, som har den evige bryllupsfest som sit mål. Og bordkortet er allerede fundet frem for enhver, som vil kalde Jesus for sin frelser. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver, en sandt treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen.